Så blev det nytår, og som alle andre, så trænger Bjarne jo også til at tabe sig. Så det skal jeg lære ham, hvad vi gør. Vi har lavet noget, der hedder nytårskuren. Skal sgu have lidt til fordøjelsen. Kan du lige køre den, mens jeg finder det næste frem? Ja. Stort blarøver det. Så godt lige med sådan en svæskemus der. Vores kære ven, næste surstrømning. Så. Og surstrømning, det er den simple grund, at det du ikke får røvhul, det skal op ad halsen. Bulimi, det er vejen frem, stod der. Mamma hui. En også. Så starter det igen. He didn't. He didn't. No, he didn't. He just took a bag. Yes. What the hell is he doing? What are they doing? What are they doing?